to Coo. Aquarius in there. Yeah. Take one. Goddag, Jan Kjær. Goddag. Tak fordi vi måtte komme og snakke med dig om nomerne og måske også lidt om dig. Ja. Generelt. Fordi vi har jo haft kendskab til dig og dine bøger i siden vi fik vores første barn. Men vi har mest brugt dem rigtig, rigtig, rigtig meget til de to sidste børn, vi har. Ja. Og de kan komme med de bøger hver dag med den samme bog, og vi skal læse den igen og igen. Og det er jo dejligt for dem. Ja. Det er tydeligvis en god smag i bøger. Ja, det er det. Så. Og først så vil jeg gerne starte med, at vi har lavet en lille ting, som tak for, at vi må komme herind. Okay. Og du kan måske selv åbne den, fordi det er lidt sjovt. Så du pakker ud, det er ikke farligt. Jeg pakker ud. Det er ikke farligt. Okay, så den har overlevet hele vejen herind, okay, så vi ser, om den gør det nu. Jeg lige at ødelægge den. Ja. Hold da ellers op, mand. Skal jeg holde den, så kan du åbne den måske. Jeg holder okay, så åbner jeg. Ja. Nice. Du viser til kameraet. Dejligt. Åh, dem glæder jeg til at spise. Ej, hvor ser det godt ud. Så, og en hjemmelavet kagekasse der. Den ældste datter er meget god til origami og sådan nogle ting, så, så hun har foldet, jeg sagde, fold lige en... En æske til mig, imens at jeg bager muffinsene. Så skal jeg spise rumme svampe her. Det er dejligt. Det håber du har et godt toilet i dag. Ja, lige præcis. Der er jo noget med de der rumme svampe. Jeg skal spise Så, tak. Så det var han lige til at starte med i hvert fald. Men så har vi sat os og skrevet en hel masse spørgsmål omkring, hvad børnene gerne vil spørge dig om. Ja. De har ikke selv lyst til at stille spørgsmål, så jeg er talerøret. Godt. Men det er dem, som i fællesskab med mig. Det er dem, der taler igennem dig. Det er et spørgsmål til dine bøger, ja. Yes. Det er, hvordan fandt du på, at de skulle se sådan ud? Nomerne. Nomerne. Hvordan fandt jeg på, at de skulle se sådan ud? Ja. Nomerne kommer jo oprindeligt fra en anden serie, der hedder Tanigma. Ja. Som jeg har lavet sammen med Merlin P. Mann. Det var faktisk sådan, at i den historie, der er vores hovedperson, som hedder Koto. Han skal ud på en rejse gennem en skov. Og der stod så i manuskriptet, at han blev overfaldet af landevejsrøvere. Og det synes jeg lød kedeligt. Jeg gad ikke at tegne landevejsrøvere, så jeg sagde til Merlin, vi finder på nogle andre figurer. Og så opstod nogle på den måde. Sådan bare som sådan en lille sjov, nogle sjove figurer ude i skoven, der skal angribe vores hovedperson. Så de kom egentlig bare som sådan... en form for comic relief, ikke? At det skulle bare være sjov i den her tegnikmaserie. Men de var så fede at arbejde med, at jeg så arbejdede videre med. Okay, så en sidefigur, der er ligesom kommet ud af noget af det. Det er sådan en spin-off-serie, som man vil kalde det på amerikansk, ikke? Altså, ja. Som er faktisk kommer fra tegnikmaserien. Okay, ja. Jamen, så er det så også det, vi har sådan tænkt over, hvorfor det er, vi er så glade for dem, og hvorfor børnene er så glade for dem. Men det er sådan meget fordi, at det er sådan meget, meget positivt univers, og vi synes, at det er sådan meget... Ligesom anderledes end de andre slags børnebøger, der er på det sådan, alderstrin og sådan i øjeblikket med, at der er meget vold og mange sådan, zombier og alt sådan noget. Det har du ikke med dit, og det er egentlig det, som gør, at de er så populære hjemme hos os. Ja, det er det. Er det noget, som du bare kommer til, altså det er bare den måde, du tænker på, eller er det noget, du har bevidst tænkt, jeg vil lave det her meget positive univers? Jeg har bevidst tænkt, jeg vil lave et meget positivt univers. De smiler altid. På alle forsider er der øjenkontakt med læseren, og de smiler og er glade, fordi det skal være et indbydende univers. Ja. Der er også i de første bøger, den allerførste side, er der simpelthen nogen, der vinker læseren ind i byen. Netop fordi jeg var meget interesseret i at lave den her sådan åbne invitation til alle læsere. Ikke? Okay, ja. Så det er ikke alle mine bøger, hvor alle er glade og smiler og sådan noget. Jeg har lige lavet en zombiebog med masser af splatter i, så, ja, så det kan altså godt ske, at jeg går over i den genre. Ja, det har vi nemlig også godt set, men vi kommer og spørger om numrene, for det er dem, vi elsker. Yes, så det er fint. Jeg synes også, at dine andre bøger er gode, men det er ikke på samme måde, at vi synes, du har noget helt unikt med numrene, nemlig. Ikke? Hvorfor har de masker på? Ja, de har masker på, fordi maskefarven viser, hvilken rolle de har i byen. Okay. Og det er faktisk sådan, at... nu burde jeg jo se, er den her? Bum, bum, kunne vi være så heldig? Nej. På en af nummer 30's helte i den bog, der på forsiden af den, der kan man faktisk se, i baggrunden er der nogle nomeræg, fordi nomerne udklækker for de her æg, der vokser i træet faktisk. Og hvis man ser på forsiden af den her bog, så kan man faktisk se små cirkler på ægene, og det er maskerne. Så når nomen udklækker, så sætter den her maske sig på, og er altså sådan en organisk ting, der vokser sammen med dem, mens de selv vokser.
Okay, så det har I hørt det, har I opdaget de der æg? Nej. Nej, det går vi hjem og kigger på. Ja. Altså det er ikke noget, hvor de skal skjule sig selv. Det er faktisk ikke det handler om. Nej, det har egentlig ikke noget med okay, det. Okay, ja. Ja, hvordan finder de ud af, hvilken nom de er? Så når der er jo i andre serier, så tror de en anden, finder ud af, hvem jeg er, og sådan noget. Ja, det er egentlig forudbestemt jo. Ja, fordi de udklæder, er bare... Så sætter den her masse på, så er de den farve. Så man kan faktisk se på ægget, hvad for nogen der er egentlig. Okay. Hvorfor er der flere drengenummer end pigenummer? Det er fordi, at jeg vil sige, oprindeligt havde jeg tænkt, at serien skulle være sådan en gang i den serie til drenge. Okay, faktisk. Ja. Og det skal den selvfølgelig ikke. Så der kommer flere og flere piger med. Ja, det har vi for også hver bog, jeg laver, kommer der flere og flere piger med. Og det, sådan skal det bare være. Og pigerne har jo vist at have nøjagtigt lige så stor interesse for det her nomunivers, som drengene har. Så selvfølgelig skal det bare være 50-50. Men det var egentlig oprindeligt, fordi at den røde tråd hele mit forfatterskab, kan man sige, har været egentlig at få de her lidt læsetrætte drenge i gang med at læse. Så okay. det er faktisk en rød tråd, så derfor var det sådan en naturlig ting for mig også at prøve med nomerne. Men det er så siden viser, at den jo, så man har en meget bred målgruppe. Så derfor er jeg faktisk ved at rette til, sådan så at der selvfølgelig er lige mange piger, ja, som der er drenge, okay, i bøgerne, ja, fremover. Ja, fordi vi har jo de to yngste, en dreng og en pige, vi har. De er nemlig begge to meget, meget glade for dem. Ja. Så jeg har også fået mange breve og tegninger fra pigerne, naturligvis også. Og den næste nummerbog, der kommer, er med en pige som hovedperson. Ah, spændende. Ja. Ja. De spurgte sådan, og jeg ved ikke, hvordan skal jeg sige det. Det lyder lidt sådan, lavede du skitser før, du skrev den første nummerbog? Altså bare sådan på papir, eller arbejdede du sådan direkte på computeren, eller? Jeg kan sige, jeg brugte et halvt år på at udvikle universet, før okay. jeg overhovedet gik i gang med den første bog. Ja. Men når jeg så gik i gang med den første bog, så er det som regel, at jeg skriver historien, og så laver tegningerne bagefter. Okay. Så jeg havde altså en masse koncepttegninger, en masse idéer til, hvordan nummer skulle se ud, hvordan der kunne opstå forskellige typer nummer og sådan noget, men som regel kommer teksten før tegningerne. Men du tegner i hånden først? Jeg tegner mine skitser på papir. Ja. Og så lige snart, at jeg har sådan en klar følelse af, hvordan tegningen skal se ud, så scanner den ind, og så rentegner den på computer og farvelægger på computer. Ja. Så det er altså 2/3 computerillustration. Men jeg skitser stadigvæk i hånden. Okay, hvordan er det nemlig? Fordi jeg synes tit, at hvis børnene skulle lave deres på computeren, der er jo sådan en masse teknisk, der stopper dem fra at komme dertil. Har du så kunne virkelig bruge meget tid på at lære at tegne på computeren? Det er ligesom at lære et nyt medie at kende. Det er ligesom, hvis jeg plejer at male med akrylfarver, bagefter gik i gang med akvarel, og så går jeg over og bruger computerfarver. For mig er det bare et andet medie, og det skal man så vende sig til at bruge. Ja. Så det, selvfølgelig skal man lige forstå teknikken bag det, og der er også noget trykteknisk med, hvilke opløsning skal tegningerne have for at blive trykflot og sådan noget. Så alt det der, som man styrer på, men selv ved det at tegne på computer, var ikke specielt krævende. Ja, jeg tænkte, om det kunne være irriterende at skulle bruge computeren, hvis man egentlig hellere bare ville sidde og tegne, ikke? Ja. Jeg bruger computeren, hvis det fungerer for mig, ikke? Og af en eller anden mærkelig grund, så kan jeg stadigvæk bedst lide at lave mine skitser på papir. Ja. Der er mange tegnere, jeg kender, der laver det hele på computeren. Ja, det er sådan set, jeg tror, det er det, jeg prøver at spørge. Men det er der nemlig, og jeg ved ikke lige hvorfor, men jeg kan bare godt lide at lave den der skitse på papiret først. Ja. Og så kan jeg scanne ind og rette den til computeren og tegne den op og sådan noget, men jeg kan bedst stadigvæk lide at lige tegne den første tegning på papir. Okay, så du scanner faktisk stadigvæk noget ind til at starte med? Ja, det gør jeg. Ja, okay, ja. Hvad for en nummerbog var sjovest at lave? Det er børnens spørgsmål. Hvad for en var sjovest at lave? Jeg tror, jeg havde mest morskab med nummernes hemmelige beskytter. Altså, fordi det var faktisk den første historie, jeg skrev. Hvad nummer er det? Det kan jeg ikke. Men den kom nemlig ikke, så vidt jeg husker, ud som nummer et. Okay. Så jeg gik i gang med den, men blev først senere færdig med den. Okay, men den var rigtig sjov at lave, og får også rigtig god respons. Så det, den er specielt for mig. Ja, den synes jeg også, jeg har læst højt mange gange. Ja. Men det er jo den der
med sådan en underdog, den der person, der sådan, hvor de andre skælder ham ud og hele tiden, ikke? Og så alligevel redder dagen til sidst. Det er sådan en historie, som rigtig... Ja, er det ikke ham? Det er sådan en historie, som mange åbenbart kan relatere til. Og så finder du, at han er en natgnom. Ja, nu kan jeg godt huske den. Ja. Den er meget populær. Ja, så har vi set, at du har lavet nogle små figurer af gnomerne, og så dem har vi jo aldrig fået fat i. Nej. Så de bliver ikke lavet mere, eller kommer der noget ny merchandise? Det gør der jo nok, ja. På en eller anden måde. Ja. De figurer der, for lige at bare lige nævne dem, der blev lavet to, og de fulgte med bøgerne, så det var sådan noget plastik støbt rundt om figurerne sammen med bøgerne, og det var sådan lidt svært at håndtere, fordi de var meget akavet at transportere, og boghandleren havde også lidt problemer med, at der sad den her figur på. Ja. Så da de var udsolgt, så valgte vi at ikke lave dem mere. Der har også været for eksempel nogle af bøgerne, hvor der jo har fået lidt svær med. Ja. Og der har vi jo været ude for, at familier er kommet. I starten var sværet tabet sammen med bogen. Det vil sige, at hvis man har en familie med tre børn, så er det ikke så fedt at skulle købe tre bøger for at få tre svær. Nej. Så derfor fandt vi ud af, at det var faktisk bedre at have de der merchandise ting separat, sådan så at folk kunne købe én bog og så tre svær, hvis det var det, de havde lyst til. Ja. Så, men indtil videre er figurer produktionen sat på hold, og så jeg tror først, jeg vil starte op igen, hvis der sådan, altså kommer sådan 10 figurer eller sådan et eller andet, som man virkelig kan lege med dem. Ikke? Men de to var sådan lige sådan ikke helt nok. Jeg vil prøve det lidt. Ja, lige præcis. Ja. Ja. Jamen, det var i hvert fald en god idé. Er gnomerne inspireret af, nu siger min datter, jeg må ikke spørge dig, om de er inspireret af manga, fordi manga bare betyder tegneserie. Men nu spørger jeg alligevel, fordi jeg prøver at formulere, hvad jeg gerne vil spørge. du har skrevet lidt rundt omkring, hvad vi har læst om dig, at du er meget begejstret for manga. Men, er det sådan, at det ligesom skulle være en dansk manga? Nej. Men derfor er det alligevel... er der lidt en sandhed i det, fordi altså, gnomerne, som jeg ser dem, er placeret imellem smølferne og Ninja Turtles. Okay. Det er altid der, hvor jeg gerne vil have, at gnomerne skulle være. Ikke? Okay. Ja. Men sådan tegnestilsmæssigt, så var der jo en periode i mit liv, hvor jeg virkelig fordybede mig i manga, fordi det var sådan en øjenåbner for mig, hvordan de japanske tegnere brugte altså formsproget i manga. Og det kunne jeg godt lide, så det studerede jeg og brugte og lod mig inspirere i en lang årrække. Og det hænger jo ved. Ja. Så når jeg tegner, så vil der stadigvæk være de der elementer, jeg havde fra da jeg virkelig dyrkede manga-tegning rigtig meget. Så der er formentlig nogle elementer i, man kunne sige, kommer fra manga. Okay, ja. Så skal jeg bare lige have med, altså er du også inspireret af Lego og Ninjago? Vil du sige det? Fordi vi har i hvert fald oplevet, at det er meget de to ting, de godt kan lide derhjemme. Okay. De ligesom hænger lidt sammen på en eller anden måde, men... Det har du slet ikke rigtig tænkt. Nej. Også fordi du har arbejdet for Lego, ved vi, vi har læst om. Du har lavet æsker, er det ikke det? Jeg har lavet alt. Du har lavet alt? Jeg har arbejdet for Lego i 15 år. Jeg har lavet alt fra film, logoer, tegnelser, æsker, konceptudvikling, alt. Okay. Så jeg har været langt omkring det. Men lige Ninjago har ikke været inspiration til gnomerne. Okay, ja. Og hvad er aldersgruppen til gnomerne, vil du sige? Ja, altså det startede jo med at være... 4-7, fordi det er jo billedbøger, jeg startede med at lave. Men jeg fik faktisk en besked fra nogle bibliotekarer om, at jeg skulle lave nogle bøger til en højere målgruppe, fordi de havde elever i år 10 års alder, der sådan sned de her billedbøger ned i tasken og med ud fra biblioteket. Så de bad mig faktisk om at lave nogle bøger til en højere målgruppe. Så derfor skrev jeg Vildetyven-trilogien, som er for de sådan 8-10-årige. Ja. Så der er sådan billedbøger for 4-7-agtigt, og så er der tre letlæsningsbøger, sådan de 12 årige, som er sådan for de 7-årige-agtige. Og så er der så den her trilogi af Vildetyven, som er for de 8-10-årige. Ja. Så det spreder sig altså fra 4-10 år. Ja, vi har nemlig også læst, der var en anmelder, som der sammenlignede numrene med smølferne, og det er du så ganske tilfreds med, det er okay. Ja, det passer meget fint. Ja. Kommer der en nummerfilm? Det ville være så dejligt. Vi har fået lavet indtil videre to trailere på tegnefilm. Med det animationsstudie, der hedder A-film, som ligger i København. Og det er så deres opgave som det her selskab, produktionsselskab, at gå ud og prøve at samle penge sammen til det her budget, som er på omkring 20 millioner eller sådan noget. Ja. så det arbejder vi på. Så jeg håber på en dag, at vi kan sætte produktionen i gang, men den er der ikke endnu. Så der
Og det er nummer, du så vil starte med. Altså det er ikke sådan, at du har en af dine andre serier, som du tænker, jeg vil hellere måske, en af de andre, jeg ved ikke, hvad den er, vi skulle vælge, men altså det er nummerne. Vi har skrevet nogle manuskripter til nogle tv-afsnit og lavet en trailer, og det er den, de tager ud og præsenterer rundt omkring i Europa. Ja. Så forhåbentlig. Så det kan meget vel ske, ja. Kommer der en på et tidspunkt. Og hvad så med computerspil? Der ved du har lavet. Vi har set, du har lavet nogle små ting, man kan lave som nogle gratis ting på din side og sådan noget. Ja. Der er ikke noget computerspil i gang lige nu. Nej. Men noget. Og det er heller ikke din drøm eller idé eller. Altså, jeg vil jo som forfatter vil man jo bare gerne se ens univers sprede sig ud. For mig har tankegangen om at den røde tråd i Numer universet er jo at aktivere læseren i virkeligheden, ikke? Ja. Enten ved noget kreativt eller med noget socialt. Det er jo, det er jo derfor der er alt det her gratis materiale. Og det vil sige med den her tv-serie vi arbejder på, der er det tanken at der udover historien i hvert afsnit skulle være sådan en det man kalder live action, altså rigtige mennesker der slutter af med at vise nogle ting, de laver. Mm-hmm. Sådan, altså kreativt et eller andet, bygger et eller andet, der er relateret til Nomo Universet. Igen for at tage den røde tråd videre og sørge for, at læserne ikke bare sidder som en zombie og ser tv-afsnit, altså, men faktisk bliver inspireret til selv at gå i gang med det. Og det vil sige, den ting vil jeg gerne have med mig over, også hvis der kommer computerspil og sådan noget. Men lige nu er der ikke noget i gang. Ja, okay, ja. Den sidste er sådan lidt sjov lidt, og det er omkring nomerne. Jeg har så lidt om os til dig også, men det er, i den eventyrlige rejse nævner du, at Aiko redder Bitut-folkets prinsesse, men det er en anden historie. Ja. Og den siger min ene datter, den kunne hun snart godt tænke sig at læse, og så vil hun gerne høre, hvornår den kommer så. Ja. Der er flere, der har skrevet til mig og spurgt, om ikke lige jeg skrev den historie. Så jeg var, faktisk, jeg var faktisk gået i gang med at skrive den. Okay. Men men jeg har ikke lige fundet grebet om den endnu. Fordi der er jo sådan noget med, at ham her, Aiko, han er jo kæmpe, kæmpe stor, og de her Bitut er jo så små, så man skal ligesom have dem ind i den samme historie, og han skal ind og redde en prinsesse og sådan noget der. Så den skal jeg lige have fået formet på en eller anden måde, sådan, så de ting passer sammen. Så der er ikke forløst endnu. Ja, det kan være, det kommer en eller anden dag, lige pludselig. Ja, ja.